kan ikke se nogen. Jamen, de er der. Nej, vi er lige blevet skudt efter nogen, der var. Ja. Kan I se, om de er nede i basen? Der er 3 på, tror jeg. Overgiver mig. De er skud, de er skud. De står sikkert derinde. Ja, klap skud! Fucking Slap, der er skud! Jeg kan ikke Chopper! Han er død, ham der. Jeg kan ikke se, det er noget i. Det vil man tro. Det vil man tro. That's safe, then, that's safe. Nogen skyder, hvad var det? Det er også. Jimmy, han nåede det, siger, han overgiver sig. Vi har et blaf af dem, der vandt skyder. Det var kun én. Det kan ikke passe, der kun er en. Hvad fanden er det ellers? Ham der, han havde ikke det var, eller hvad fanden det var, han skød med? MP7. Ja. Stik lidt til venstre i gang. Han skyder dig! Chips! Okay. Kig om, mand er nede. Oliver nede. Fantastisk. Oliver! Nå, men jeg optager, når min vejr ikke så kommer hjem, men vi ses. Okay.